Goddag. Se hvad er til dig. 2 stykker lækre drikke, Skolo, healthy, hele lortet, billige penge. Køb dem. Lokus back. Det går pisse godt. Pink, grøn og nu i babyblå. Mit navn det er Benny Bøge. Synes I at ham der, klaphatten derovre, han skal sælge jer drikkedunk? Det synes jeg ikke. Det skal være designer drikkedunk. Ikke det billige pist. Designer drikkedunk. Water. Det er overhovedet ikke util. Det var på tide, de gav far med lidt konkurrence. Så jeg har da lavet lidt nye produkter. Kæmpe motherfucker med fliplåg, når du rigtig skal bunde igennem. Vil virkelig hellere have det pis? Det er mit designer! Designer det er bare at køre bare. For helvede!